Goddag, goddag. Mit navn er Brian. Du er landet på den danske brumbasse, min kanal. Velkommen til. Kom indenfor. Skal du have noget hjælp med at komme indenfor? Hvad er det for? Du får hjælp med at komme indenfor. Kom så. I disse tider er der så meget snak om, at vi skal have vasket vores fingre og rengøre dem med sprit og dit og datten. Så det vil jeg lige starte med at gøre, før vi sætter os ind i studiet. Ud til håndvasken, ud til badeværelse, afsted og sted. Men som sagt, i disse tider, så skal vi have vasket vores hænder, og det skal vi gerne gøre for at undgå smitfare og sygdomme og alt det her. Og det værste af det hele, det er bare containen i sig selv. Altså, det er det der med at være låst inde, spærret inde. Man kan ikke gøre noget som helst ved det. Og det kan man bare ikke. Det kan godt være noget frustrerende for nogle af os en gang imellem. Fordi der er nogle af os, der er vant til at arbejde på timer mere end bare ligesom så. Og når man så endelig kommer herhen, jamen så giver man bare totalt næl. Når der ikke er noget at lave. Det er forfærdeligt. Når du nu er her, så husk lige at abonnere. Tryk på klokken. Smid en tommelfinger op eller ned. Fortæl eventuelt hvorfor, hvis det er, at det er nedadgående. Konstruktiv kritik kan man altid bruge. Goddag og velkommen til. Det er som sagt præsenteret ud i døren. Himself, i egen høje person. Nu vil jeg ikke komme og lyde voldsomt bagklog, vel? Men dengang, da den epidemi den allerede startede, tilbage 3 uger efter, hvis det kan gøre det, der sad jeg og sagde til folk ude i min bus, og det var både skolebørn, og det var pensionister, det var handicappede, det var folk til og fra, og træning og alt muligt. Hvis vi skal sikre os selv her hjemme i Danmark, hvad vil så være klogt at gøre? Jo, det vil faktisk være at lukke de danske grænser ned. Så var der en, der sagde, det lyder fuldstændig voldsomt, det kan man ikke gøre. Det kan man ikke bare gøre. Så siger jeg til mig selv, jo, det kunne man jo faktisk godt. Jeg ved godt, det lyder mærkeligt, men det kan man faktisk godt, hvis du vil. Sikre dig og din land sikkerhed fra det, der eventuelt kan komme ud fra. Så lad os nu sige, at vi faktisk gjorde det. Vi lukkede landet ned 3 uger efter, vi har hørt, at epidemien allerede var spredt dernede. Dem, der så har været udrejsende og på vej gerne vil ind i landet, så har man de her hoteller, der ligger rundt omkring ved de forskellige lufthavne. Tag sådan et hotel og røm det. Og så etablerer de her kære mennesker, der kommer udefra, som gerne vil ind, jamen så får de 14 dages karantæne på de her hoteller her, som er plantet rimelig tæt på. Og stadigvæk kan holdes inden for fornuftige radius. Altså, det er da at minimere risikoen. Nu sidder vi alle sammen gudjømme her 14 dage snart, og har bare siddet på vores flade mås derhjemme og ikke lavet en ski, undskyld mit sprog, tjent 0 kroner. Mange af jer skal ind og søge på A-kassen og alle mulige andre steder, fordi vi ikke kan få et arbejde i den form for... Ja, altså der ikke er noget at lave ude på arbejdsmarkedet til mange af os. Og det bliver værre og værre for hver gang, at jeg synes, jeg hører nogen snakke med mig. Og jeg synes, det er endnu værre, for hver gang jeg hører og ser nyhederne eller læser det inde i medierne. Og så alt det her inde på Facebook. Jamen, hvad er det for noget? Hvorfor skal vi dynges til med de der opslag om det her skide sygdom? Jeg forstår det simpelthen ikke, og det frustrerer mig ret meget, at vi skal være så negativt seende hele tiden omkring det her. Jeg sagde til mig selv, Brian, du laver ikke noget omkring det her. Du laver ikke en ski omkring det her, fordi det er der så mange andre, der gør. Og nu gik det mig bare til hovedet. Nu kan jeg ikke mere. Jeg kan ikke holde mig tilbage. Det her, det er... Det irriterer mig, frustrerer mig, at folk ikke har gjort sådan fra starten af. Nej, nej. Før vi lukker lufthavnen, så skal der åbenbart tal på bordet. Før vi forstår, at hvordan kan vi minimere det her? Jamen, der er ikke nogen, der bliver inde. Alle tager ud, som der er nogen, der skriver rundt omkring. Så er der børn, der tager ud og leger sammen i større grupper. Men det er pisse fedt, at de kan finde noget socialt. Det er virkelig godt, at de kan finde noget socialt. En mulighed for at lege sammen og sådan noget, når PC'erne åbenbart bliver trætte, eller tv, eller børn og forældre gerne vil have plads i lokalet, så ryger børnene udenfor. Og de samles i store flokke, og de kan bære smitten. De kan bære smitten ud til de forældre, som eventuelt ikke har den. Vi ved jo efterhånden ikke, hvem delen der har den, og hvem der ikke har den. Så man skal jo opas på. Men jeg ved i hvert fald, at jeg har holdt mig hjemme. Jeg har været ud og gå en tur i skoven, som værende alene. Har jeg mødt nogen, så har jeg taget en stor bue udenom, for at undgå at smitte andre, for at kan undgå at bære smitten videre, hvis jeg er ung nok til at kan bære den, og ikke bare får den, og så får de her symptomer, ikke også? Men børn kan faktisk bære smitten videre, uden at decidere at få sygdommen. Så snart den finder en ældre, puff, så hopper den på, og så angriber den en stakkels syge. Hvis du har et svag immunforsvar, ikke så godt. Rigtig noget pøls, for at sige det mildt.
Men jeg gider slet ikke frustrere mig selv med det her. Det sagde jeg, jeg ville ikke lave en video om det, og nu er jeg kommet til det alligevel. Og jeg beklager mange gange, fordi I har nok også set en del og hørt en del om det efterhånden. Og nu sidder jeg her og spiller åndssvær, ikke? Og lyder mega bagklog, fordi jeg sagde, nu for tre uger ind i den lokale epidemi nede tilbage i Østen, hvor skidt starter fra. Det er det, jeg henviser til. Det er det, jeg hentyder til. Når man så hører, den kommer til Europa, så skulle man ned og med have reageret væsentligt hårdere. Men man lader klasser og lærer rejse ud af landet til et land, der er allerede blevet ramt. Hvis skidtet har ramt, start med at brede sig dernede fra, allerede ramt Europa, hvor længe går det så ikke før det ud i resten af Europa, altså? Hallo? Jeg slet ikke forstå det. Det frustrerer mig, det irriterer mig, det jeg bliver så gal. Og du kan godt synes, det er sådan en mærkelig video, det her. Det er jeg helt indforstået med. Men jeg sidder bare og bliver så frustreret over, at folk ikke tænker længere. At folk ikke ligesom, ja, statsoverhovederne, det er sådan set dem, jeg kalder på lige i øjeblikket. Fordi de skulle have reageret for længe siden, i stedet for at vente det blinde øje til. Og læreren, som rejser ud i Europa, skulle have sagt, ved du hvad, nu er det spredt dernede fra, det kom herop. Jeg tror, vi holder os hjemme. Og den flok familie, der har valgt at rejse ud og valgt at komme hjem igen, og synes selv, de er mega smarte. Hold kæft for nogle kejler, mand. Der er sgu da ikke noget ved at rejse ud for at tage en risiko for at dø. Slæb smitten med hjem til Danmark og sørg for, at der er flere, der dør. Nej! Jeg ved ikke engang, hvordan delen... Jeg tror bare, jeg slutter her. Det var Brian, det var den danske brumbasse, det var min kanal. Hold den flyvende. Jeg ved ikke engang, rigtigt at sige i den her tid, men bliv på landjorden og lad være med at rejse nogle steder. Det er for sent. Det er mange, der har gjort. Men så er der lige en, der poster noget omkring, at der er masser af flymaskiner. Der er 500 fly op i over luftrummet af Europa. Så hvem der har sagt hvad som helst i medierne, ja, det er jo nok bare for solgt nogle viser, ikke? Så, ja. Sammen med mange andre ting. Det var mit frustration. Det var et udbrud for mig af det her. Ja. Jeg beklager mange gange. Prøv at holde mundt af de her tider. Hej, hej. Velkommen til. Mit navn er Brian, og det er den danske brumbasse, du sagde det der med velkommen. Mit navn er Brian. Du er landet på den danske brumbasse. Velkommen til. Klarer det at være sådan, vi er? Hej, mit navn er Brian. Du er landet på den, ja. Vi tager den lige igen. Synkroniserer lige om 2 sekunder. Jeg har godt nok en dårlig skulder. Det er en knude, der sidder fast. Hvad fanden er det, sådan noget? En, hvis jeg har en muskel, så det er den, der sidder fast.